Er du nervøs? Egentlig ikke. Det skal nok gå. Du skal bare være sådan lidt... Jesus! Jesus! Jesus, kom og tag min lækre jomfrukrop! Åh, oh, Jesus! Jesus! Tag mig! Ida, skat! Kom nu! Så smutter jeg også bare. Men vi ses derinde. Ja, så vil vi gerne give ord til Idas bedste veninde, Eva. Når jeg tænker på dig, Ida, så tænker jeg på den gang, vi var i sommerhus på stranden, hvor vi bare kan høre sådan virkelig høj lyd komme ind fra marken af. Og så kommer der bare en tyr spændende imod os, så vi bliver nødt til at løbe op i sådan et træ og gemme os. Og ja, du hjalp mig, fordi jeg gik fuldstændig i panik. Og jeg tror, vi sad der i mindst en time, før den var væk. Og ja, det ville jeg bare ikke have kunne klare uden dig. Og ja, når jeg tænker på dig, så tænker jeg på, da vi lagde kode noter til hinanden på skoletoilettet. Og ja, hvor smuk du ser ud i dag, og ja, som du altid gør. Jeg elsker din spontane kram. Jeg kan bare ikke klare en dag uden min daglige dosis af dig. Så ja, jeg har lavet en gave til dig. Et gavekort, som er ubegrænset. Og ja, du kan selv læse det. Her er et gavekort til ubegrænset gode øjeblikke. Forståelse og respekt ad libitum. Kærlighed à la carte for fremtid og for altid. Udstedt af Eva til Ida. Hvordan ser det her ud? Ej, kom nu op, lad lige mig se. Så. Nu er det meget bedre. Vi skal så meget score i aften. Stop dig selv, Ida. Selvfølgelig skal vi det. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal tage på. Skal det være den her, eller den her? Den sorte? Den sorte? Kan du ikke lige komme og hjælpe mig med at løbe den op? Jo. Så godt, I dansede før. Hun er meget bedre til at danse end mig. Det er min kammerat Martin, der spiller på trommer deroppe.
Hey, det ser vildt godt ud i aften. Ja, tak og i lige måde. Hvad så? Er der noget galt? Hvad sker der? Skal jeg ringe efter en taxa eller noget? Jeg vil ikke ligge alene. Kommer du ikke hernede?